På flexfunding.com kan virksomheder søge om lån. Flexfunding inddeler de godkendte virksomheder i en risikoklasse, fra god til fremragende, hvilket hjælper långiverne til at udvælge, hvilke virksomheder de vil låne til. Se de virksomheder, du kan låne til ved at gå ind på flexfunding.com. For at give dig den optimale tryghed, vil vi gerne sikre, at du har den fornødne erfaring og det fornødne kendskab til långivning, og at du låner ud i overensstemmelse med din risikoprofil. Derfor gennemgår du en egnethedstest, inden du første gang får adgang til vores markedsplads. Testens resultat angiver, hvordan du bør fordele din formue i værdipapirer, lån og kontanter generelt, og specifikt hvilken type virksomhed og risikoklasse du bør låne til. På Flexfundings markedsplads på flexfunding.com kan du vælge, hvilken type virksomhed du ønsker at låne til, og angive, hvor stort et beløb du ønsker at udlåne, og hvilken rente du håber at opnå. Du behøver ikke at udlåne meget. Det mindste beløb, du kan vælge at låne ud, er bare 200 kroner, og det bliver tilbagebetalt med månedlige renter og afdrag. Der er et stort udvalg af interessante virksomheder i alle størrelser, som du kan låne penge til, så du kan sprede din risiko, maksimere din rente og samtidig hjælpe dem, du virkelig ønsker skal få succes. Sådan kan du være med til at demokratisere den finansielle sektor. Nu er det ikke længere banken, der bestemmer, hvad dine penge lånes til. Det gør du. Det gør din risiko for tab meget lille. Når du låner ud, modtager du løbende information fra virksomhederne om deres vækst og fremskridt. Du føler dig godt tilpas, fordi du ved, der sker noget. Og du modtager de månedlige renter og afdrag, som svarer til dine bud direkte ind på din Flexfunding-konto. Her kan du vælge at udlåne dem igen eller overføre dem til din bank. Hvis du gerne vil have dine penge tilbage, før virksomheden har tilbagebetalt hele lånet, kan du beslutte at sætte dine låneandele til salg på vores markedsplads. Du bestemmer selv, om du vil sælge dine låneandele til samme rente, eller ønsker et tillæg eller fradrag i prisen. I Flexfunding opnår du en meget bedre rente af din opsparing.